Hej alle sammen. Jeg er en rigtig dårlig en, jeg er en newbie på eventyr, og jeg skal prøve at overleve i Minecraft. Og jeg er med ham i dag, og jeg er ikke rigtig newbie, så jeg kan hjælpe ham lidt og guide ham igennem de sværeste ting, som for eksempel at lave en crafting bench. Hvad er det? Det er lige meget. Okay, jeg skal trykke E. Kæft, jeg er sej. Det er stive. Okay, hvad skal jeg så gøre? Så skal du hugge nogle træ. Det første du skal, det er altid at hugge træ. Okay. Nå, men jeg vil prøve at lave den her video, fordi at mine venner laver det så meget, og det vil jeg lige prøve. Men jeg er så rigtig dårlig til at spille Minecraft og sådan. Okay, så er vi vist klar nu. Ja, jeg har 6 stykker træ. Så skal du sætte træ i de der alle sammen. Hvad for en? I alle de 4. Så laver du en crafting. Nej, det skal være træplanker. Lad os en 12. Sådan der, ikke? Ja. Og hvad var det andet, jeg lavede der? Det her. Hvad er det? Det er sticks. Det. Hvad skal jeg bruge det til? Til at lave for eksempel våben og tools. Godt. Hvad skal jeg så gøre med dem der? Dem skal du også bare lave om til. Okay. Sådan der. Ja, okay, så sætter du din crafting bench ned. Der. Ja. Okay, hvad skal jeg så lave? Så sætter du den der. Den sætter du der og der. Der. I midten, ja. Så tager du dem der, og så putter du der og der. Der. Ja, og så tager du det er en axe. Ja. Skal jeg så hugge noget mere træ? Ja. Det. Kan jeg så plante nyt? Ja. Okay. Så skal vi lige gøre noget, tror jeg. Her. Og så lad mig se. Nej, det der, det skal du ikke gøre. Prøv at kigge nu. Nu ser du jo helt mærkeligt ud. yeah. Nej, jeg kan putte det tilbage der. Ud af dødt. Det var seriøst dårligt. Kan jeg så ikke lave et sandhouse? Nej. Vi kan opdrætte dem der. Det kan vi lave alle mulige ting. Sukker tools. Nej, okay, det kan ikke. Sukker. Nej, sweet reeds. Jeg tror, du har det på piratsprog. Så er der en swarm. Vi skal være ko-opdrætter. Venligt. Det der sted, det kender jeg det. Du spiller for meget Minecraft. Kan du lide dem der? Kan du lide dem? Du er blå, ikke? Må gerne slagte dem. Ja. Nej, ikke med din økse. Dø med sand! Kan du dø med sand? Prøv med cactus, det kan være det stadig mere. Det gjorde det. Du fik i hvert fald en del kød for det. Skin OK. Okay, stejt. Skal jeg ikke lave noget i det her hus? Det vil jeg gøre her. Det er blok! Bag. Se hvor god jeg er blevet til at hakke træer. Det skills. Så bagefter måske skal du prøve at lave et hus. Så kan de alligevel også se, hvor meget nu du er. Det er da forskellige farve træ. Ja. Hvor fanden er min kaktus der? Det er mit nye våben, det her. Skal du slet ikke have et sværd? Ja. Kaktus er meget bedre. Ja, okay. Og nu kan ingen. Skal have noget sand, det skal stå på. Skal det ikke? Jo. Nu kommer jeg til at kaste noget sand. Det er noget specielt. Igen. Var det ikke derinde, du var? Nej. Der. Der. Okay, så har du den næsten. Nej, du bliver nødt til at sætte en blok. Så noget dirt.
Okay, så har du lavet det til træplanker også. Og så går du lige over og finder din crafting bench. Og der er en hammer på. Ja. Ja, så hvad skal jeg med den? Du skal tage den. Nej, med øvelsen, så går det hurtigst. Okay. Hvad så? Så skal du over i ørken. Og skal jeg ørken? Skal der sådan en ørkenbord? Du skal være sådan lonely man. Nej, op. Ja, du hele tiden bare over i ørken. Hvad er det? Det er is. Hvorfor kan der være flydende is? Flyvende is, det er flydende. Is. Ja, altså, det er ligesom hvis du går ud til havet om vinteren, så er der ikke altid bundting. En jungle. Hvad er det? Det er sådan en kaktus. Prøv at gå ind i den. Prøv at gå ind. Troll! Jeg fik den. Tag den, dumme shit. Tag den, dumme shit. Tag den. Bag. Der du sendt. Okay, nu må vi hellere se at komme videre. Nej, den aldrig grave lige ned. Må man ikke? Ah. Kan man lave noget ud af sand? Lave glas. Der er 2 sol! Jeg tror, at den anden er en måne eller en komet på vej ned mod det. Nå, så skal du længere ud i ørkenen på grund af, jeg tror... Nej, okay, det er træer. Vi skal se, om vi kan finde en vild, som du slipper for at lave alle dine lortehus, som jeg kun har set dig lave. Damn! Okay, ingen kommer til. Har du tænkt på de der veje? Inge, vi skal gå til min crafting. En gang med selv. Okay, nej. Sukker. Jo, lav noget sukker. Det kan være, du kan... Nej, jeg vil ikke spise det. Man kan ikke spise sukker. Æble. Det er mit æble. Gå væk. Gå væk. Nå, så skal vi måske finde et par heste. Heste? Ja. Oj. Du forrådte mig. Vi bygger seng. Jeg kan godt lide seng. Det får mig til at føle mig varm. Jeg kan bedre det dødt. Dødt, det er lige min kop te. Kop te? Nej, Jacob, man kan ikke lave te. Bager. Og nu lavede det for højt. For gerne det sygt læk. Din computer lækker, Magnus. Hvad? Din computer lækker. Ja. Haha. Tapper. Det er bare fordi den ikke kører fraps. Haha. Jo, okay, det kan det godt. Fuck, jeg er sygt læk. Men dem der er ude på YouTube, eller hvor vi nu lægger den her video hen, jeg tror vi er ved at slukke nu, faktisk, fordi der er ikke så meget andet at sige, end jeg skal bygge mit hus, og det kommer til at tage noget tid, for jeg er virkelig dårlig til det her. Jeg ser det ligesom forkert. Du er dårlig. Men jeg skal i hvert fald have min Minecraft-account. Jeg låner en lige nu, som hedder Frik11, hvis I nogensinde skulle se mig, og jeg har set den her video. Så ja, Men hvordan slukker man det der? Men lige nu der spiller han på player. Ja. Det er Steve i den her mode. Så okay, skal vi slukke eller hvad? Jeg synes lige, vi skal se dig blive totalt smadret af et par kaktusser. Ja, vi er lige hurtigt tilbage i den her video, fordi vi fandt en virkelig stor kaktus. Ja, må jeg lige prøve at spille igen? Ja, prøv at se hvor høj den er. Det er vildt. Det er vildt. Ved du noget? Det ligner den ved noget. Synes I ikke også det? Den fornærmede lige din mor. Gør den? Ja. Hvad ved du det? Fordi jeg kan kaktus. Kan du kaktus? Ja. Super. Den fornærmede din mor. Okay, lad os bryde. Ja! Kan man ikke løbe? Jo. Ikke? Jo, det kunne man.
Og han slår hårdt. Ja. Og han vil bare... Ved du hvad? Du er så en flæbet unge. Skal du lige have med Sonic Bro? Bagfra, men slår mig stadigvæk. Jeg ved ikke helt, hvorfor ministeren med. Jeg bliver ved til døden. Nej, flygt! Aldrig! Nå. Back to port. Nå, det var vel alt for den mest nederen noob nogensinde. Ja, vi ses!